Det er et unikt kapitel i Danmarks historie. På den ene side lider nationen det ene nederlag efter det andet og skrumper voldsomt ind. På den anden side er det en enestående blomstringstid. Dansk kultur og videnskab eksploderer i talent og kreativitet. Nogle kalder det for et mirakel. Det er i hvert fald helt usædvanligt, at så mange genier og store kunstnere dukker op på så kort tid og på så lidt plads. Men vi vil også krasse i guldet. 1800-tallet havde mange skyggesider. Under den gyldne overflade ulmede galskaben, rådenskaben og armoden. Vi vender vrangen ud på Danmark. Lugte høje med spejdende øje. På svær og skjolde, der mulnede volde, på rune stene blandt smulnede bene. Ordene her virker ret højtragende, og det er sandelig også meningen. Året er 1802. Digteren er Adam Øenslager. Han er 23 år gammel og har netop fundet sit kald som poet og bannerfører. Det er filosofen og naturvidenskabsmanden Henrik Steffens, der er gnisten, som tænder bålet i Øenslager. Senere siger Steffens, at han blot giver Adam til sig selv. Under en 16 timer lang samtale, blandt andet her i Søndermarken på Frederiksberg i København, indvier Steffens Øenslager i de nye åndsretninger fra Tyskland. Her diskuterer de med religiøs iver, hvordan man kan forfriske og forfine ånd og kunst og følelser. Hvordan naturen og det guddommelige hører sammen. Og hvordan man skal søge inspirationen i sit lands historie. Det rammer den unge digter lige i hjertekuglen. Digtet Guldhornene er en hyldest til et par elgamle og dyrebare drikkehorn, der just er blevet stjålet og omsmeltet. En respektløs gerning, mener Adam Øenslager. Han er optændt af flammende vrede, men er også drevet af en langt voldsommere ild. Digtet er nemlig en slags programerklæring for en ny kunst og litteratur. Romantikken. Den næsten hellige mission er at pudse de gamle nordiske sagn og guder af, at give dem nyt liv. Kunsten er en storslået fortid, ikke i en grå og kedelig nutid. Og poeten, han er den geniale rejsefører på turen væk fra virkeligheden. Der er ikke noget at sige til, at Adam Øenslager engang imellem drømmer sig væk fra dansk normal virkelighed tilbage til de gode gamle dage. Hverdagen anno 1802 i København, den er nemlig ikke særlig romantisk. 100.000 mennesker er presset sammen på et lille bitte areal bag voldene. De bor i små kældre, i loftsrum og i baggårde. Rendestenene de flyder over af spildevand og affald, og det fører ned mod kanalerne. Og kanalerne de er altså også oversvømmet af døde rotter og døde katte. Og læg så oveni, at der er vilde hunde overalt, og at man meget gerne holder køer på første sal. Adam Øenslager bor til leje på et lille værelse her i Vestergade, men han kan ikke hurtigt nok komme ud af byen. Yndlingsturen går til Frederiksberg gennem Vesterport. Her ligger forlystelseshaverne på rad og række, og der er rigeligt med fristelser for en ung, smuk mand som Adam. Når det skal handle om noget mere kultiveret end damer og druk, ja, så tager Adam dog længere ud på landet. Helt ud til bakkehuset ved Valby Bakke.
Her holder ægteparret Kamma og Knud Lyne Rahbek salon for alle tidens hotte og håbefulde forfattere. I dag ligger huset klemt inde af en masse andre bygninger. Men dengang lå det langt ude på landet, omgivet af marker og med udsigt til Sverige. Det er faktisk med ret stor ærefrygt, at man går igennem de her stuer på Bakkehuset. Og det er som om, man kan høre historiens vingesus. Der er nemlig næppe noget andet sted, der har haft så stor betydning for guldalderens idéer og kulturpersonligheder. Det her, det har været Adam Oehlenschlägers andet hjem. Her er Grundtvig kommet, Heiberg, Ingemann og sågar en temmelig ung H.C. Andersen. De her stuer, de har genlydt af skænderier og latter og digtoplæsninger og højlytte diskussioner. Bakkehusets vært, Knud Lyne Rahbek, eller den tændte fakkel, som han kaldes, har ellers sine fødder godt placeret i det forrige århundrede. Han er professor i litteratur, teaterkritiker, og er egentlig slet ikke med på de her nymodens idéer, som unge Adam og de andre romantikere plapper så meget om. De er alt for sværmeriske og, når ja, romantiske. Rahbek tilhører en klub af ældre intellektuelle, der dyrker det, man kalder oplysningen. Modsat romantikerne forholder de sig til den konkrete virkelighed. De ønsker at opbygge et bedre samfund. Det skal ske gennem fornuft, oplysning og uddannelse af masserne. Det er hændelserne i Frankrig i 1789, som stadig inspirerer her omkring århundredeskiftet. Under den franske revolution gør folket oprør mod undertrykkelse, sult og armod og tager brutalt magten fra den franske enevælde. Efter de første blodige voldsorgier forsøger man at indføre nye love og reformer til gavn for alle. Umiddelbart ser det ud til at lykkes så godt, at de danske oplysningsmænd drømmer om at overføre den nye samfundsmodel til Danmark. Og der er sandelig nok at tage fat på for Rahbek & Company. 8 ud af 10 danskere er bønder. For de allerfleste er livet benhårdt. På tidens malerier ser det jo godt nok idyllisk ud, og bønderne er rigtig velklædte og rigtig glade. Det er meget langt fra virkeligheden. En ting er, at klimaet bliver barskere og barskere i slutningen af 1700-tallet. Noget andet er de kummerlige forhold, som bønder i århundreder har levet under. Her på Frilandsmuseet i Sognfri, der kan man opleve, hvordan en helt almindelig dansk bondefamilie har levet i starten af 1800-tallet. Vi skal forestille os, at i den her lille bitte stue, der har måske været 8-10 familiemedlemmer. Der har været nogle syge smådyr og måske nogle gæs. Og om vinteren har der simpelthen været så meget vådt tøj. Om aftenen der var her så fugtigt, så kondensvandet det drev ned af væggene. Om morgenen der var væggene til gengæld dækket af sådan et tyndt lag is. Om sommeren var det endnu værre. Der sværmede fluerne om maden, og der var kryb alle vegne. Madforgiftninger og infektioner det var helt almindeligt, og hver tredje barn døde. Men nu er der måske håb forude. Revolutionen i Frankrig i 1789 giver for alvor næring til drømmene om frihed, lighed og broderskab. Herhjemme der bliver stavnsbundet ophævet et år før. Før i tiden der var bønderne det var sådan nærmest en slags andenrangsborgere, som var stavnsbundet til et gods og en godsejer fra fødsel til død. Nu kan de sørme bevæge sig frit rundt og arbejde frit. Det er nærmest også en revolution.
Det er kronprins Frederik, eller rettere hans rådgivere, der står bag befrielsen af bønderne. På maleriet her ser Frederik jo ganske køn og selvsikker ud, men i virkeligheden er han lille, grim og kajtet. Hans far, kong Christian den 7., er rablende sindssyg og kun konge af navn. Som 19-årig er den unge og mærkelige Christian blevet tvunget ind i et ægteskab med den kønne Caroline Mathilde. Hun er 16 år på det her tidspunkt. Ægteskabet mellem de to umodne teenagere er dømt til fiasko. Tilbage er en lille dreng forklædt som voksen, reelt uden forældre, men med et hav af folk omkring sig, der tvinger ham til at kuppe sig til magten. Der er et hele for ham, når hoffet tager på tur ud til Frederiksberg Slot ved Valby Bakke. Her leger han med sin søster Louise Augusta i den enorme have omkring slottet. Barndomsminderne er så gode, at Frederik som voksen gør stedet til egentlig sommerresidens. På det tidspunkt er haven omdannet fra barok til romantisk stil. Kinesiske lysthuse, slyngede stier og kanaler repræsenterer den romantiske drøm om den fortryllende natur. Idyllen understreges af, at den voksne Frederik hver søndag med sin familie spacerer og sejler rundt i haven. Adam og Frederiks veje krydses her på Frederiksberg. Den 11 år yngre Adam har nemlig også leget med sin søster Sofie i de glimtende, skinnende, glamourøse omgivelser. Deres far er slotsforvalter på slottet. Adam har det, som om han bevæger sig rundt i et eventyr eller i Aladdins hule. Mens Adam leger ubekymret, er Frederik fanget i et politisk magtspil længere inde i byen på Amalienborg. I starten er han omgivet af kloge rådgivere, som inspireret af oplysningsidéerne ønsker fremskridt og forandring. Det er i virkeligheden dem, der er bagmændene bag en lang række landbrugsreformer og økonomiske landvindinger. Typisk for tidens hykleri er det dog Frederik, der får æren, og hans far, den sindssyge konge, der bliver hyldet. Her ses både far og søn højt til hest ved indvielsen af frihedsstøtten uden for København i 1799. Den er en gave til de kongelige fra taknemmelige borgere over ophævelsen af stavnsbåndet 10 år tidligere. Men det er rent teater. Frihedsfesten er ved at blive afløst af alvorlige tømmermænd. Frihedsstøtten er kommet til at symbolisere al den frihed, der er tabt og ikke vundet. Kronprinsen har fået sin egen vilje. Han har fået smag for magtens sødme og dropper de gode rådgivere. Han går altid i uniform og er omgivet af sine officersvenner, nogle skrappe drenge, som folket kalder de røde fjer. I april 1801 udfordres Frederik admiral Lord Nelson. Danmark er i neutralitetsforbund med Rusland. Det er englænderne voldsomt utilfredse over. De forlanger, at vi klart tager Englands parti, blandt andet i krigen mod den lille korsikaner Napoleon Bonaparte. Han er mere krigsliderlig og har flere diktatordrømme end jeg selv vores egen Frederik. Nu angriber engelske krigsskibe den danske flåde, men Frederik holder stand mod den engelske overmagt og Nilsons trusler og smiger. Først efter 4,5 time erkender han det uundgåelige nederlag. Der er over 1000 døde og sårede danskere. Men mange mener, at slaget på Reden bliver tabt med ære, og en national stolthed blusser op.
Adam Øenslager deltager i slaget på første parket. Som studentersoldat sammen med en ung Grundtvig og en ung Blikker hjælper han til med at tage ildrøret af de nedfaldende bomber. I øvrigt også sammen med Rabeck, som er løjtnant i studenterkorpset. Synet af flydende bomber og de snarrådige danske skibe gør stort indtryk på den unge Knøs. Ligesom mange andre overmandes han af voldsom patriotisme. Øenslagers allerførste skuespil handler om slaget på Reden. 2. april hedder det også skrevet på den svulmende nationalfølelse, der bankede i danskernes hjerte efter slaget. En guddom svæver over København. Alt småhedsånd, alt nag er dræbt i dag. Den gamle ånd er vågnet af sin dvale. For en stund kan kronprins Frederik sole sig i folkets gunst. Men han tilrender sig endnu mere magt. Han er ved at skabe sig et militær diktatur. Det mest enevældige land i Europa. Den såkaldte bondens befrier indfører en voldsom begrænsning af ytringsfriheden. Enhver protest bliver kvalt, danskerne får mundkur på og bliver bundet på hænder og fødder. Der blæser meget kolde vinde over landet, da det nye århundrede bliver født. Det opdager de fleste, da forfatteren Peter Andreas Heiberg i nattens mulm og mørke tvinges til at forlade landet. Heiberg er bedste ven og åndsfælle med Knud Rabeck. Sammen har de kæmpet for ytringsfrihed og demokrati. Begge har skrevet side op og side ned om, at man må dyrke det fornuftige, det nyttige og det oplysende. Nu er Heiberg blevet offer for et kæmpe tilbageskridt i kampen for frihed og lighed. Han er dømt og landsforvist for sin skrivefrækhed og for at mene, at ordner hænger man på idioter, stjerner og bånd, man kun adlen giver. Det er farlige og nu forbudte ord. Symbolsk nok har karreen med Heiberg på vej i eksil passeret frihedsstøtten på vej ud af byen. Her har hundrede af københavnere råbt farvel til Heiberg og til ytringsfriheden. Ved Valby Bakke tager ægteparret Knud og Karma Rabeck den sidste afsked med Heiberg. De tre venner aner ikke, at de aldrig mere skal mødes på dansk jord. Her i sit elskede arbejdsværelse i Bakkehuset, omgivet af alle sine bøger, der må Knud Rabeck, han må acceptere, at bøgerne om lige netop frihed, lighed og demokrati, dem kan han godt klappe sammen. Samtidig så er de her unge mennesker, der kommer i huset og besøger ham, de er optaget af alt muligt andet end frihedskamp og samfundsengagement. Det er som om, der er indtruffet en eller anden form for politisk sløvhed. Enhver kan jo se, at det ikke nytter at kæmpe. Romantikken er skræddersyet til en tid, hvor man ikke kan og ikke vil forholde sig til nutiden. Hvor man søger harmoni frem for hverdag. Hvor det ikke kun er guld og gamle guder, der er på dagsordenen. Men hvor det også handler om ånden i naturen, om fantasi og drømme og om kærlighed. Man vil ud af byen. Man vil ud og opleve det edle. Dyrehaven nord for København er overrendt om søndagen. Byboerne higer og søger efter det fortryllende og det guddommelige i naturen. Og Adam Øenslager er med til at vise dem vejen. I hans debutbog, digte 1803, er der ud over guldhornene og de andre digte også et teaterstykke. Sankt Hans Aftens spil foregår i de skønne følelsers tid. O, du evige natur, inden jeg favnes af den sorte mur, lad mig skue dig. Du opluge mig, din uendelige harpe så hul, med de liflige strenge af havets sølv og af solens guld i mit hjerte trænge, med sin harmoni, med sin søde sympati. Sankt Hans Aftens spil hylder også den store romantiske kærlighed. Det er bedre at være i følelsernes vold, end under fornuftens kontrol. For romantikkens åndsfyrster er det næsten en pligt at være forelsket. Der går mode i kærlighed.
omkring det her tebord, der er udvekslet rigtig mange kærlige blikke. Der er holdt i hånd, og der er knyttet bånd, der er skabt venskaber, der er skabt ægteskaber. Faktisk så siger man, at det 19. århundrede blev skabt omkring Kammerabæks fantastiske tebord. Kamma selv, hun har været noget af en utrolig kvinde. Der er ikke så mange malerier og billeder af hende, men der er et hav af beskrivelser fra de her mange forfattere og kulturpersonligheder, som hun hjalp på vej. Hun var den her nye borgerlige værtinde, som kunne konversere med om alt, som vidste en masse, og som var i stand til at fremtrylle de mest vidunderlige retter ude i sit meget simple køkken. Kammas yndling var Adam Øenslager, og derfor så blev hun rigtig, rigtig glad, da han kom og fortalte hende, at han var forelsket i hendes søster. Kammas søster, Christiane Heer, er en frodig, nogen siger fed, lyshåret ung mø. Hun fatter også interesse for den følsomme og smukke digter. Og hun passer som hånd i handske til romantikkens opfattelse af kvinden, nemlig som mandens modsætning og milde støtte, som Adam skriver. En mand har et stormende vildt væsen under tiden, når han er kraftig. Kvinden er den milde forårsregn, som mildner tordenvejret. Det grønne træs skygge, som svaler solheden. Ægteskabet mellem de to elskende har dog lange udsigter. Adam har travlt og hyldes som et geni og naturens muntre søn. Han ligner hovedpersonen i sin egen nye bog, Aladdin, der får alle appelsinerne ned i turbanden. I poetiske skrifter fra 1805 er digtene i selskab med et skuespil, endda et skuespil, som i den grad er en programerklæring for romantikken, og med en hovedperson, som er blevet kaldt en indgangsskikkelse til det 19. århundrede. I skuespillet Aladdin beskriver Øenslager lykkebarnet, hvis tilværelse pludselig tager en brat og lykkelig drejning. Aladdin er eneren mod samfundet, geniet mod det gennemsnitlige. Lykkebarnet Aladdin kunne være Øenslager selv. Havde jeg ikke selv i den hos mig opdaget digteevne, fundet en forunderlig lampe, der satte mig i besiddelse af verdens skatte? Og fantasien var mig en ringens ånd, som bragte mig hvorhen jeg ville. I 1805 drager lykkebarnet ud på en dansesrejse betalt af kronprins Frederik. Adam lover Christiane, at det kun er for en måneds tid, men han vender først tilbage efter 5 år. Første stop på rejsen er Tyskland. I årtier har der været en stor udveksling mellem Tyskland og Danmark, og i mange politiske og kulturelle kredse i Danmark tænkes og tales og skrives der på tysk. Adam har allerede opnået en vis berømmelse i det store naboland, og det giver ham adgangsbillet til Johann Wolfgang von Goethe, Europas store digterkonge. Goethe har skrevet romantikernes bibel, Den unge Werthers lidelser. Den handler om voldsom platonisk kærlighed og om en hypersensitiv helt, der ender med at begå selvmord. Bogen skaber en epidemi af selvmord blandt Europas unge romantiske mænd. Og Adam er revnefærdig og stolthed over mødet med Goethe i brevene hjem. Han fortsætter med at dyrke romantikken i Paris. Dog nu mere i praksis end i ånd. Han indleder et seksuelt forhold til en kvinde og skriver sjældent hjem til stakkels ventende Christiane. Hun bombarderer til gengæld ham med breve. Mens Adam er væk, bryder helvede løs i København. I 1807 angriber englænderne endnu en gang Danmark. Vi har nægtet at udlevere vores store flåde til England i kampen mod Napoleon, og det opfattes som en krigserklæring. I 3 dage regner bomberne ned over byen. Det er verdens første terrorhandling mod en civil befolkning. Folk flygter rædselsslagne, 300 huse nedbrænder, vi mister vores store flåde, og nedturen er uundgåelig.
Rædslen og groen bliver beskrevet af en ung sønderjyde, der lige er kommet til byen i 1805. C.V. Eggersberg er i starten af 20'erne og egentlig uddannet håndværksmaler. Nu har han fået en eftertragtet plads her på det kongelige danske kunstakademi, men det bliver man ikke rig af. Her er den dominerende genre historiemaleriet med kæmpe motiver og fortællende elementer. Tit handler det bare om at forherlige de konger, som betaler gildet. Som elev har Eggersberg ingen kongelige opgaver om at overleve på andre måder. Han finder en levevej ved at lave folkelige billeder af livet i de københavnske gader. Det er en slags reportager fra hverdagen. Moralsk forfald og nøgne kvinder sælger også rigtig godt. Det kan godt være, at den officielle kunst er blottet for dristigheder og hylder den store platoniske og romantiske kærlighed. Men under overfladen er der masser af sex. På al verdens ting er der malet frække motiver. Her er det for eksempel bunden af et askebæger. Og her er det indersiden af et cigarkasselåg. Den vækker vild morskab efter middagen, når herrerne skal ryge cigaren og låget bliver løftet. Kunstneren bag er ingen ringer end Eggersberg, ham der senere bliver udnævnt til at være dansk maleris far. Selv den følsomme romantiker Adam Oehlenschläger flytter med det frække. Her giver han god råd til unge ægtemænd og deler ud af sine seksuelle erfaringer. Mange af dem har han nok høstet inden ægteskabet med Christiane.